Jeg skulle hjem til hans, og vi skulle se Vild med dans. Han er hot og flot, og får mit hjerte til at stoppe. Men da jeg lå i hans arm, kunne jeg mærke uro i min tarm. Og jeg sagde, jeg skal lige på det lille hus. Min mave gik amok, og jeg tænkte, what the fuck. For nu er toilettet stoppet. Jeg har vist nok fået proppet alt for meget toiletpapir ned i toilettet. Hvad mon han siger, når han ser min lort? Jeg havde ventet længe, i en time eller 3, og jeg undrer mig, for nu lugtede der af bæg. Så jeg løftede min krop og sparkede lokumsdøren op. Toilettet, det var stoppet. Grete havde fået proppet alt for meget toiletpapir ned i toilettet. Hvad mon mor hun siger, når hun ser den lort? Jeg tog svupperen frem og kæmpede med lorten, som var jeg i krig. Hun sagde, Jeg ved godt, jeg er klar. jeg sagde, nej, du er min elskede pige. Ja, du er jo min elskede pige. Ej, ja. Du er lorten ind i huden. Det var sgu en ordentlig skude. Svupperen, den gjorde den bort. Væk er både tis og lugt. Yeah. Lorten, den er inde i kortet. Det var ikke en af de korte. Den var tyk, og den var lang. Klassen, den blev alt for trang. Nu der Vild med dans. Jeg kunne slet ikke høre mig selv.